Velkommen til første episode af Druk i Troelses Spil. Her i dag har vi ham med og ikke rullegram med her, og hende der, den lille luder der med. Og Troels med her i gang. Og ved du hvad? Vi skal bare drikke. Troels er alt. Vi skal bare fucking drikke. Og vi er i Troelses Bil her. Og det er Troels. Troels er altid med, det er jo han. Men du skal ikke filme. Nej, fordi du jeg ser min smøg under her. Jamen det går bare galt. Det går galt det der. Du må ikke filme. Men du skal ikke bestemme over mig. Du må ikke filme mig, så bliver du... Status, det er mandag den 5. et eller andet. Og det er en mandag. Det er en mandag. Og nat. Ved du hvad? Nej, det er tirsdag, er det ikke? Jo, nu er det tirsdag. Nu er det tirsdag, og vi skal på arbejde i morgen tidlig, men det går nok. Nej, jeg skal fandme ikke. Jeg er fri, for helvede. Jeg er fri. Hun er fri, hun er også mindreårig. Jamen, så må du gerne få den fri. Nå. Det gør man ikke. Så nu er vi fandme ude at køre i byen. Det er fedt. Har vi lige krydset ved Odense sikkert sådan noget Benedikts Plads eller sådan noget. Ej, det er jo fandme ikke her. Ja, lige ved Vesterbro, og vi skal... På Vesterbro? Vi skal på tur nu. Vi er på vej til... Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej hen til Pas. Så vi skal have noget mere bajer. Det er sådan noget her. Odense Tuborg Classic og sådan noget. Jamen, det er en lortevideo, det her. Tuborg Classic. Og det er fandme godt. Skål. Druk i Troelses bil. Det her det er Troels. Og vi er ude at køre nu. Så nu er vi på vej til en eller anden bane, vandtur med manden her. Det er en letbane det her. Ja, det ligger. Og vi har Gustav bagved, som ejer profilen. Man kan bare overhovedet ikke se ham. Fordi det kan man bare ikke. Du skal slet ikke sige mit øje. Du skal slet ikke sige mit rigtige Vi kan, ja, nej, han hedder Sebastian. Ja, det klipper. Sebastian her. Det klipper jeg ud, det der. Det er Sebastian. Jeg lader ikke engang vise mit fjes, mand. Ja, det er Sebastian. Så er det psykopat-angsten også. Så men vi er så på vej til Odense, som vi allerede er i. Jeg er nødt til at bare ud. Og så er vi tilbage i sådan noget superdæk, kan jeg se. Og det er fandme spændende. Og så skal vi høre, hvad I har lavet i dag. Nej, det skal vi godt nok ikke. Det skal vi godt nok ikke. Vi gider faktisk ikke høre, hvad I har lavet i dag. Husk at like og subscribe. Fuck. Ja, husk at like og subscribe, ja. Fuck. Hvordan slutter man? Husk at tage på firkanten. Husk lige at tage os daglige Bangkok, var det jeg skulle sige? Ja, det er præcis. Daglige Bangkok. Og så har vi godt kørt. Og en gang ramp, så har vi godt kørende. Og måske noget Skyfall. Så, Ja, lige præcis. ja. Ikke mere det. Så kan man ikke mærke, at man sidder på førersædet, eller på passagersædet i hvert fald. Så. Passenger Princess, mand. Ja, Passenger Princess. Så luk røven og kør. Kør hvad fanden med noget bajer i blodet, så vi kraftigt med mere. Ja, Troels har ikke drukket, så vi må bare... Hvad fanden laver ham der, mand? Kan du fucking køre ordentligt? Så nu skal vi... Nu synes jeg også, det er lang tid siden, du sagde, at du skulle slappe af. Altså. Ja, vi skal slappe af nu. Nu er BK eller andet. I bliver nødt til at slappe af nu. Ja, de må fire. Ja, Jeg sluk ham. ja.